Sådan her. Så tænd timeren. Ikke bevæge noget, ikke bevæge noget, bro. Er I klar? Begynder nu. Nå, okay. Hvad laver du? Tænd timeren. Kom. Okay. Hvorfor pisker du mig, Anders? Ikke vende i kameraet, du skal sige noget. Vores præsentation af unge og livsstil af mig, Mikkel Højris. Altså dig. Nej, du skal bare sige, kom med der. Og mig. Skal sige noget? Hvorfor Så står Markus. Og Felix. Ja. Og David. Så til at starte med, så krævede det lidt, at vi havde en case at arbejde ud fra. Så vi har været inde og lavet noget brainstorm af cases, hvor vi ligesom har kigget på de forskellige de forskellige cases, vi lige skulle vælge med. Vi har så valgt der med ungdom og livsstil. Ja, så har vi så været inde og tage udgangspunkt i det her med ligesom hvad det indebærer at være ung og være en del af ungdommen. Og det er noget med noget sundhed og noget livsstil og noget fællesskab. Ja, og vi valgte frem til livsstil var det, der passede bedst til alt det, som vi synes var sådan sjovt at blive sundhed. Det var sådan lidt, whatever, altså noget fødevare, brætspil, fritidsjob, altså det var fint nok, og fællesskab, det er jo også meget fedt. Men livsstil, det var ligesom det, vi synes, der passede bedst til os. Ja, så har vi vores disposition. Det er sådan lidt af, hvad vi kommer igennem i den her PowerPoint. Og nogle af dem, det står ikke på PowerPoint, det er inde på vores, det vi har afleveret. Så det er brainstorming af problemområder, problemtræ, problemformulering, arbejdsspørgsmål, problemanalyse af unge danskere og romaner, teknologisk udvikling, kulturel normalisering, psykologiske faktorer, manglende kontrol, konstant markedsføring, konsekvens på uddannelse, ja, og så videre. Ja, det er jo ikke noget af det, vi læser dem alle sammen op. Så, ja. Ja, så vi starter med at lave en tidsplan over, hvilke nogle ting vi vil nå igennem, og hvornår vi skal gøre det. Den er ikke helt opdateret, da vi troede, vi skulle aflevere den 28. Men det var ellers de ting, vi havde tænkt os at komme igennem, og som vi også er kommet igennem. Men det er bare lige lidt taget lidt længere tid, end hvad det var forventet at gøre. Ja, så prøv at sige sådan, ja, vi har ligesom lavet gruppekontrakten, den... Nej, okay. Der har vi lavet sådan en kontrakt, som sørgede for, at vi alle sammen havde lyst til at lave noget. Så hvis nu vi ikke kom i skole, og ikke havde god grund til det, så skulle man lægge 10 kroner i en pulje, og det har man jo ikke lyst til, fordi 10 kroner altså... Ikke fordi det er så meget, men det var sjovt. Nå, ja, så videre. Ja, og tidsplanen er inde på vores tidsplan. Fordi det var sådan en ting, vi skulle nå at lave på første dag. Og vi har ligesom gjort alt det her. Det har vi nået på dagen. Vi har ligesom fuldt ret godt. De ting, der er lige nogle ting, som DPU'en der tog noget længere tid, end vi regnede med. Men det er fint. Fordi vi havde jo alt det der ekstra tid. Ja. Ja, så vi startede med at lave en brainstorm over, hvilke ting, som vi kunne tage ud fra livsstil, eller unges livsstil. Så vi kan se, at vi har fundet alle mulige sådan gaming, mad, stoffer, læse, sportsudøvning, ryge, kriminalitet, skole og soldat og så gambling. Og så ud fra det så har vi afgrænset vores brainstorm til at til det kom frem til gambling. Ja. Ja, det var fordi det var det, vi synes var sjovest ud af, altså skole, det er jo whatever, altså det er lidt, ja, mode det vi heller ikke, det, altså, det er jo fint nok, men det er ikke noget, vi som sådan går op i. Og alt andet, det Nå ja, og ryger det kender vi ikke noget til, og stoffer kender vi selvfølgelig heller ikke noget til. Ja. Gaming havde vi vist også overvejet, men gaming er lidt sjovere. Og vi spiller også nogle ting for det. Ja. Ja,
Så har vi så lavet vores problemtræ med det her gambling. Vi har kommet på nogle dårlige ting om det. For eksempel afhængighed. Så kan det så føre til død. Og det for det meste så er det afhængighed. Det er sådan starten, og at man mister penge, og så fører det så næsten hele tiden til depression, hjemløshed og så selvmord. Vi kom på det her, fordi vi undersøgte meget med hvad der skete med folk, der gamblede og mistede deres penge. Ja. Og det er selvfølgelig også vigtigt at nævne vores kerneproblem. Og det kommer faktisk på deres side. Nå, okay. Så. Men ja, vores kerneproblem er som sagt, at for mange unge, de ligesom gambler på deres uddannelse. Og det er det, som... Ja. Ja, og så her. Og vi har taget en afgrænsning af, hvad det, vi synes, der var vigtigst. Uden for vores problemtræ, hvor vi har valgt dopamin ved årsager. Dopamin, spænding, altså en chance for at vinde. Fordi man får, når man gamer, så vil man altid håbe på, at man vinder stort. Men det gør man ikke særlig tit. Altså, vi er en afhængig af dopamin. Og så lever op til selvmord, fordi man har mistet alle de penge, som man har brugt derpå. Og så har man ikke noget at leve for med, efter man har brugt det. Nå ja. Og så vil jeg da problem formulere ud på det her. For mange unge spiller om penge, og også især i skoletiden, hvilket kan føre til afhængighed, nedsat skolepræsentation eller præsentation og økonomiproblemer. På trods af aldersgrænsen finder unge ud under 18 smuthuller til at omgå alders verifikation, hvilket forårsager en problem. Hvordan påvirker den de unges trivsel og uddannelse? Okay. Ja. Og så baseret på vores problemformulering, så har vi så formuleret nogle arbejdsspørgsmål her, som lyder på... Kom lige herover, så kan jeg snakke ind i kameraet. Og vores arbejdsspørgsmål, de lyder på, hvad får unge på uddannelse til at spille om penge, og hvad får unge på uddannelse til at fortsætte med at spille om penge? Hvad sker der med unges skoleadfærd, når de spiller om penge? Hvordan påvirker det unges økonomi? Og der skulle så nok også have stået at spille om penge. Og hvordan påvirkes unges sociale adfærd, når de spiller om penge? Hvordan kan unge under 18 år spille om penge, selvom det er ulovligt? Og hvad kan man gøre for at stoppe det? Hvorfor så stille det spørgsmål? Nå, det er nok prøvet. Ja, og vi har selvfølgelig stillet det her spørgsmål, fordi det er i vores problemstilling, og vi vil gerne finde ud af, hvad kerneproblemet egentlig er. Det er jo, at også for eksempel det her med dem under 18, selvom vi tænker på dem ved uddannelser, så er der mange under 18, der også spiller det. Og det er tit dem, der starter i en tidlig alder, der bliver afhængige af det. Så derfor vil vi gerne vi kommer frem til, hvis vi løser de her spørgsmål, så kommer vi frem til det bedst mulige produkt, vi overhovedet kan. Så det er det, vi ligesom prøver at løse dem hele forløbet. Ja. Og så har vi selvfølgelig også lavet en problemanalyse ud fra de spørgsmål og den problemstilling, vi havde. Som for eksempel er unge danskere ludomaner, teknologisk udvikling,
kulturel normalisering. Og ja, sådan noget med psykologiske faktorer, dem der mangler kontrol, hele tiden reklamer og sådan noget, konstant markedsføring. Selvfølgelig også konsekvenser på den uddannelse, de er på. Og så noget interessant analyse med målgruppeanalyse. Af onde danske ludomaner så. Så vi starter med at har stillet spørgsmål ud på, hvor gammel er dem på vores uddannelse, eller HTX og HHX, for at lige finde ud af, hvad er aldersgrænsen for dem i vores spørgeskema. Og så vil vi godt vide, hvilket køn, om det er flest drenge eller flest piger, for at finde ud af, om det er noget, de grupper, man går i, eller sådan noget. Så ud fra det, har vi kunnet finde ud af, at 143 af dem, vi har stillet spørgsmål ud til, har sagt ja til, at de har gamblet på et eller andet tidspunkt. Og der kan man se, at der faktisk kun er 106 personer, der er, 90 personer, der er over 18. Så det vil sige, at vi kan se ud fra det, at der er rigtig mange unge på den her uddannelse, som HHX og HTX, som faktisk gambler inden i overhovedet er 18, hvilket jo faktisk er ulovligt. Og det tænkte vi skulle prøve at se, om vi kunne gøre, at det så ikke sker. Ja, det vi har lavet på produkt, så ja. Der var også blevet lavet undersøgelse i 2021 om, hvor mange unge, der sådan rent faktisk gambler. Der kom de frem til, at ca. 24.000 unge, eller børn og unge, gambler i fritiden og sådan noget. Og så det opbakker også det, at kun, at der er 73% har sagt ja til. Så det er meget lignende. Og det er rigtig mange personer, der gambler. Det er jo. Og så vil jeg lige spurgt, hvor ofte de spiller, for at finde ud af, om det bare én gang, eller om det er noget, man gør sådan til hverdag. Som vi kan se, at 44 af dem, der vi har spurgt, eller svarer ja til, at de har spillet, har sat til hver dag, hvor det er en stor del af dem. Hvor der er nogen, der bare er en par gange om ugen, og så nogen, der er stoppet, som der det vi gerne vil have prøvet at få alle til at gøre. Fordi gaming, det er ikke godt for ens økonomi og ens velfærd. Ja. Skal jeg... Ja, det står der. Nå, okay. Okay, så har vi også som del af vores problemanalyse været inde at kigge på noget i forhold til sådan den teknologiske udvikling omkring det her, du ved, ligesom det her gambling med at, ja, fordi det er jo, altså der sker jo teknologisk udvikling gennem tiden, og for sådan, var det, skal vi sige 50 år siden, der var der jo slet ikke internet, så der kunne man ikke engang komme ind og gamble på hjemmesider, så der var det meget svært at tilgå. Der skulle man ligesom være over 18 for at faktisk komme ind på de her casinoer, hvor man kan, ja, hvor man faktisk kan spille penge. Så det er det her med, at det kommer meget nemmere adgang til det. Det er meget nemmere med, altså det er meget nemmere at snyde sig til faktisk at få lov til at spille om penge og sådan noget. Og der er jo også, ja, der er nogle computerspil, som der ikke engang spørger om hvor gammel man er, hvor man stadig kan, ja, tilgå sådan spil om penge. Og så i forhold til den kulturelle normalisering her, det er igen det der med computerspil, især med sådan nogle lootboxes på, ja, blandt andet Counter-Strike eller Overwatch eller sådan nogle spil, hvor man så kan begynde at købe de her ligesom digitale, hvad det hedder, hvor man sådan ruller en tilfældig terning, kan man sige, og så får man, ja, et eller andet ud af det. Og det kan så variere i, hvor sjældent det er. Og så jo sjældnere, jo bedre. Ja, så det er også det her med, at det er blevet mere normaliseret. Sådan, folk tænker ikke, det er lige så slemt længere. Fordi det, altså, man er ligesom mere vant til det, og man ser det meget oftere. Ja, der er mange steder på for eksempel YouTube, Twitch, alle de her steder, hvor unge de er, der kan man se mange folk, som sidder bare og gambler, sidder og får mega mange penge ud af det. Men mange af de personer har allerede en hel masse penge, og de får jo også penge at vise det til andre. Så de sidder ligesom og bruger en masse deres penge, og så når man ser, ej, det går godt, det skulle være sjovt at prøve.
og så prøver man det. Det gør vi selvfølgelig ikke. Men så prøver man det, og så mister man bare alle sine penge, og det går ikke godt, men man tror alligevel på, at det på et eller andet tidspunkt skal gå godt. Ja, og en af det er for eksempel Olopixen, som har sådan en klassisk ting med, at han råber goal, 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 når han åbner sådan en case, og det giver jo sådan en sej fornemmelse af et eller andet, at man vil gerne ligesom have den her følelse af, hvad hvis jeg kan åbne en guld? Hvad hvis jeg kan få $600 for $3? Altså, det er jo mange %1000 højere. Ja. Og det er noget der med, at det bliver meget normaliseret. Også for mange, for unge mennesker, der er de gået ind på sådan noget som Roblox, som små spil, som børnespil, hvor det er også meget normaliseret. Og det synes vi ikke, altså, det kan vi jo ikke ændre på, men det er ikke godt. Det er jo ikke godt. Hvor venter vi med det? Altså, som du også siger der med, jeg ser sådan YouTuber og streamere, folk der ligesom promoverer det her, ligesom viser det frem til unge folk. Det er jo det der med, at de ofte er sponsoreret af de her hjemmesider, hvor de ligesom sidder og spiller om penge. Så derfor så kan de jo også opstille dem der, som der ejer hjemmesiden. De kan også gøre sådan, at det faktisk ser ud som om, at de her reklamer, det ser ud som om folk faktisk vinder penge på det. Hvilket også sådan er med til at snyde folk til ligesom at tænke, at de har en større chance, end de har. Og så ligesom er mere tilbøjelige til faktisk at gå ind og prøve det. Ja, så er der selvfølgelig de der psykologiske faktorer. Og det er jo at unge, de er jo mere sådan nysgerrige for nye ting og sådan noget. De er mere risikovillige og impulsive, fordi de har ikke sådan så meget erfaring med sådan noget. Det er derfor at gambling, når det bliver sådan portrætteret, når det bliver vist som sådan en rigtig god ting, som man kan tjene mange penge på, ved at tage en smule risiko og sætte sine penge ud på spil, så vil de være meget mere villige for at gøre det. Og det er selvfølgelig også det der med fear of missing out. Det er jo, hvor de bliver sådan presset til det, eller hvor de føler, at de har brug for at være en del af selskabet. Så kan det være, at nogen starter trenden ved at gamble i klassen eller sådan noget. Og så vil vennerne selvfølgelig gerne prøve det. Og så når de fleste af dine venner, de gambler, så har man selvfølgelig også lyst til at være en del af fællesskabet. Og det er derfor, at det er nemmere sådan at komme til at gøre det. Sådan, det ved ikke, de fleste voksne, de har ikke sådan fear of missing out, fordi de har oplevet mere og komme igennem mere. Så ja, så er der også noget. Så har man mange unge også, ikke alle, men mange unge har noget manglende kontrol. Altså de ser bare noget, og det er så sjovt, og så gør de bare, uden at de har tænkt over, hvad fanden der lige, de kan miste alle deres penge på det. Altså, det er ikke klogt det her. Og vælger også, at det her med fear of missing out, altså de har ikke den her kontrol til at sige, nej, jeg har ikke lyst til at game det. Altså det er ikke det værd. Ja. Ja, så er det der konstant markedsføring, hvor man hele tiden hører både i radio, videoreklamer eller noget, hvor man får reklamer fra casinoer, der siger, at hvis du kommer herind og spiller, så kan du få 10% af det taber i første uge hver uge tilbage. Der giver de en person til at sige, du mister ikke alt, men bare kom hen til os, fordi her mister du ikke noget. Og det der med, at folk bliver sponsoreret til at spille eller gamble på de hjemmesider, de vil have, eller de der store virksomheder vil godt have dem til at gamble på deres, så sponsorerer de dem, der ser dem, eller en stor streamer, måske Olopixen, til at gå ind på den her hjemmeside, og så spille i et vist antal timer derinde, og så får de tilladt, eller fået givet så måske 100.000 til at spille af derinde, og så er det, at så får de måske 100 eller 20.000 visninger, eller 20.000 seere, der ser med på, at han sidder og gamer. Det er jo en god reklame for dem, hvis det er, man får flere store streamers til at gøre det, og så får man også påvirket de onde til at gå ind på deres hjemmeside.
Ja, og der er selvfølgelig også, for eksempel på mit arbejde, så er der rigtig mange reklamer i radioen om det her gambling. Man hører sådan, hver gang efter en sang, så er der en ny gambling hjemmeside, der kommer med deres budskab, og så det der klassiske jingle, som man tit husker. Og det kan også påvirke ret meget, fordi der er jo mange unge og sådan noget, der tager ned og træner i sådan idrætshal og sådan noget. Og så kan de der reklamer gøre en del forskel, når de ikke rigtig tænker over det. Ja, og så hvis man spiller for meget, kan man miste koncentration i undervisningen, fordi man er vant til den her dopamin, eller som der sker hele tiden ved det. Og så hvis man sidder i en undervisning, hvor der er en lærer, der bare står oppe i tavlen i 10 minutter, og bare japper, kan man godt miste koncentrationsevnen, eller koncentrationen til at det bliver ved med at kigge på det, så kan man godt jo komme til at gå ind på en gaming hjemmeside, fordi man også vil have det der dopamin til at ske lige nu, for at kunne overleve den skoledag, sådan set. Ja, og der er også noget med, jo flere der sidder og gambler på skolen, jo mere har man lyst til at gamble. Og så er det også svært at stoppe igen faktisk. Fordi hvis nu der er, lad os sige, en gruppe som på 5 personer, som er for det meste drenge, der sidder og gambler, så er der ligesom, hvem skal stoppe først, fordi de andre sidder også og gambler, sådan, så stopper jeg lige, men det har man ikke lyst til, fordi så mister man ligesom den her, fear of missing out. Og man mister selvfølgelig også det der dopaminløft, eller adrenalinløft, som man mange gange får af det, men det har man ikke lyst til. Ja, det. Okay. Ja. Og så har vi også været inde og kigge på en interessant analyse, som en del af vores, problemanalyse, for ligesom at finde ud af, hvad det er vi ligesom, hvem det er vi skal have mest, eller hvem det er vi skal forsøge, ligesom at ramme og have indflydelse på med det her projektforløb. Og så har vi jo inde at tage udgangspunkt i det der med, at der er et gidsel i det her problem. Der er en ressourceperson, der er en grå eminens og en ekstern interessant. Og så har vi så valgt at placere vores studerende som gidslet. Og det gør vi, fordi at, det er dem, som problemet handler om, og det er også det, som vores løsning kan komme til at påvirke. Men det er ikke fordi, at de har super meget sådan, mulighed for at gøre noget. Og så vores ressourcepersoner, så har vi valgt at tage kig på skolen og staten som 2 ressourcepersoner, fordi det er ligesom dem, der har det er dem, der har indflydelsen, og det er dem, der har ligesom hvor det er vigtigst for dem, at ligesom faktisk bliver gjort noget her, der faktisk sker noget for dem, eller faktisk sker noget ved det her problem. Og så ifølge så vores grå eminens, der har vi så sat værgen, eller forældrene, til at være grå eminens. Og det er fordi, altså, de kan jo være ligeglade med selve projektet, men de kan stadig godt ligesom komme med et brugbart input til den her proces, som hvor vi ligesom går igennem for at løse vores problem. Og så til sidst så har vi den eksterne interessant, og de eksterne interessenter, siger vi så er gambling hjemmesiderne, fordi de har jo hverken indflydelse på vores sådan udførelse af vores projekt, eller synes, at det er super vigtigt for ligesom at få gennemført, for det. Vi prøver jo sådan lidt at fjerne en del af deres indtægter, og sådan, vi er sådan vi er sådan lidt i gang med at ødelægge deres business, og det bliver de jo ikke af. Vi har selv sat gidslen, de studerende, i det vigtigt for gennemførelsen, fordi hvis de studerende ikke vil hjælpe eller komme i gang med at eller gøre noget for det, så sker det ikke. Og så har de ikke en stor interesse, fordi der er jo nogen, der godt kan lide at gamble, men det er jo ikke godt for dem. Og så har vi sat de 2 ressourcepersoner, skolen og staten, op i
har en stor indflydelse, fordi skolen, det er der, hvor de er de meste af timerne, eller døgnstiden. Og så er det staten, der det er også en stor indflydelse, fordi snart de bliver voksne, og hvis de stadigvæk har en gambling, en intelligens, eller så skal staten give flere kontanthjælp til de personer, og så kommer der mindre indtægt til dem, eller til staten, til at vi kan udvide i det hele. Og så har vi væven, eller den grå eminens, som sådan, ikke så stor indflydelse, men eller stor indflydelse, men ikke så ikke vigtigt for gennemførelsen, fordi væven er nok, det er snart dem, eller det er jo forældrene, som der taler tit med de studerende, fordi hvis der sker noget slemt, og så er det nok nogen, de vil tale til, så er nok forældrene, eller nogen i deres familie, de vil tale til. Og så gambling, eller eksterne interesser, gambling hjemmesiderne, de har ikke en stor indflydelse, eller er vigtigt for at gennemsætte, fordi hvis de lukker ned, så kan de heller ikke gamble. Eller, ja. Så har vi selvfølgelig lavet vores målgruppeanalyse. Det er, jeg går lige her. Okay. Vores målgruppeanalyse, der har vi brugt Minerva-modellen, hvor vi har sat, at det er den materialiste og moderne i den her blå segment, fordi det er jo begyndt at blive moderne at gamble sådan i sådan online, da man ser mange influencer og gør sådan noget. Ja, og så den gruppe, som vores målgruppe også handler om, det er studerende fra sådan 15 til 21 år gammel. Ja, og så er der jo også den uddannelse, vi har taget udgangspunkt i, er jo HTX og HHX. Hvilket er noget, for eksempel HTX'erne er jo meget moderne i forhold til der teknologi og sådan noget, og det passer også med det her moderne, og HHX er meget materialistiske. Så de her uddannelser ligger faktisk også i den her kasse, i forhold til mange andre sådan steder. Men ja, og vi tænker ikke, der er noget med idealistisk og moderne, fordi idealistisk så har man ligesom, jeg ved godt, at det er måske ikke så godt at gamble, men man tjener ikke sin penge igen, så derfor gør man det ikke. Ja, så, og den traditionelle, det er jo traditionelle folk sidder jo ikke som sådan på computer og sidder og spiller og sidder og gambler der, de vil, hvis de endelig vil, så vil de så ned på en bar eller casino eller sådan noget. Men der bliver man i stedet, igen, man bliver nødt til at være 18 for at komme derind, så derfor så kommer man jo ikke til at gøre det. Og traditionelle og idealistiske er det i hvert fald ikke, fordi de er idealistiske, så de kommer ikke til at gøre det, og de er også traditionelle. I forhold til de her, Lilla kunne godt, fordi de stadig er lidt materialistiske, så de vil gerne have en masse ting. De er lidt glade for sådan at have lidt pæne sko, have lidt pæne tøj og sådan noget. Men det er mest en blå boks, som vi har gået ud fra. Ja, det er den, der passer ind. Så har vi så lavet en persona til vores analyse. Det var en normal gut, en mand på 18 år, som selvfølgelig går på gymnasiet. Det kan godt være, det har vi så været på HX, der er ikke nogen speciel årsag. Så har vi bare lavet en helt tilfældig gadenavn. Det er ja, han bor et sted i Silkeborg, lad os sige Silkeborg. Og Silkeborg, fordi det er en dyr by, så derfor materialistisk og sådan noget. Nogenlunde dyr by. Det er en dyr by. Han er i gang med at tage en HX, som sagt tidligere. Det tænkte vi, fordi at der er mange HHX'er på vores schema, der sagde, at de gamblede i forhold til HTX'er. Så det sagde en del. Og så hans hobby, det er at se fodbold og spille CSGO, det der gambling-spil. Nej, det er et skydespil. Det er et skydespil, men du kan gamble ret meget i det, og det er egentlig bare det, vi er kendt for. Ja.
Ja, så har vi DPU, der har vi opstillet nogle krav til vores produkt, som ligesom skal hjælpe med at løse de her arbejdsspørgsmål, som vi lavede tidligere. Nogle af de her krav, det er til at kunne opfange, når folk gambler. Den er rigtig vigtig, hvis vi ser det i 5-tal. Det er rigtig vigtigt, fordi hvis vi ikke kan opfange, om folk gambler, hvordan skal så vide, hvornår de gambler? Og så kan man jo heller ikke stoppe med at gamble. Fordi hvis man ikke ved, hvornår man gambler, hvordan skal man så vide, hvornår man skal stoppe det? Det ved man ikke. Så skal de give et tydeligt signal til den her lærer, som sidder og underviser, så skal de give et tydeligt signal til dem, at det ved jeg ikke, Børge sidder og gambler nede i hjørnet, så kan du ned og sige til ham, at det skal du altså ikke det der. Det er ikke sundt for dig, det er ikke godt for dig. Og så selve produktet skal selvfølgelig være synligt, fordi hvis det ikke er synligt, så kan det ikke give noget tydeligt signal. Hvis bare slår den i skabet, så det er jo ikke fordi den hjælper. Og så skal den laves ud af træ, fordi det er det, vi har til rådighed. Og det er selvfølgelig, det er kun prototypen, vi laver lige nu, men det skulle kunne laves ud af træ, fordi så billigere det er nemmere, det er også meget holdbart, og det er lige ved at stå indenfor, så det behøver ikke at kunne holde til alle mulige vejr og vind og sådan noget. Og så det er altså hårdkrav, og så har vi bøtkrav, som er, at den ikke skal forstyrre andre elever. Fordi hvis man sidder og laver en aflevering, læser en lektie, og så er den begynder at gamble, og den har bokslet, så den begynder at bimle og bamle eller andet fuldstændig sindssygt. Så når alle kigger op, så er det jo ikke lyst, så mister de fokus. Det er jo heller ikke meningen. Meningen er jo, at alle folk skal være fokuseret, sidde og kigge, og det er jo derfor, de ikke skal gamble. Ja. Er nogen af jer har du tilføje? Nej, bare det videre så. Okay. Ja, så har vi så taget de her krav fra... Ja, vi har først ligesom... Ja, så vi har først... Så vi... Ja, vi har skitser. Vi er så... Ja, som Billy siger, vi har så taget de her krav, som vi har opstillet, og så vi så baseret på det tegnet nogle forskellige skitser, altså nogle forskellige løsninger, som ligesom skal kunne opfylde alle de her krav. Så vi har skitse 1 her, hvor det er en kasse med en lampe på, som så skal kunne lyse, når den opfanger, at Børge han laver noget, han ikke må. Så har vi herefter en kasse med en højtaler, som der igen kan opfange, når der er Børge, lidt uartig, og så afspille en lyd, så der så kan ligesom give signalet videre til læreren. Og så har vi skitse nummer 3, har vi så tegnet en kasse, hvor det så ligesom, det kommer en arm ud af, sådan en robothånd, komme ud og så pege på Børge, når han anvender det. Og så skitse 4. Ja, der har vi ligesom bare en kasse, som har en ting indeni, som for eksempel et eller andet, også noget højtaleragtigt, men det er ligesom noget højtaler og noget lyd, så det sammen. Ja, okay. Så sådan en kombination af 1 og 2. Ja. Og så, hvordan kommer ud af det her? Så tog vi så ligesom kravene fra det forrige slide, og puttede ind i det potentiale vurderingsskema her, hvor vi så heroppe har alle kravene, og så det her tal, der står nedenunder, det er så ligesom, hvor vigtigt vi vurderer det her krav, der er. Så altså, hvor vigtigt er det, eller hvor god er vores løsning herover til at udfylde lige præcis det her krav. Og det skal vi så gange med hvor vigtigt kravet er, og så får vi så sådan en pointskala herover, hvor vi så bagefter har kunnet tage den, vi ligesom har skåret højst, og så har vi så arbejdet videre med den af. Så man ser, som et eksempel her, så har vi vurderet, at nummer 1, den er god til ophang, så den får en 5'er på at være god til ophang. Så derfor så ganger vi det med 5, fordi det er så vigtigt, at vi vurderer kravet er, og så får den 25 på lige præcis det her punkt. Det har vi så gået igennem og gjort for dem alle sammen. Og så har vi så endt med, at i skitse nummer 1, den så endt med 98 point. Skitse nummer 2 er endt med 86 point. Skitse nummer 3 har også endt med 86 point. Og skitse nummer 4 har endt med 83 point. Ja. Så det siger jo lidt sig selv, vi har valgt at arbejde videre med skitse 1. Fordi det er simpelthen bare den, der har scoret højst. De her krav, vi har givet der, så kunne opfange, der har de alle sammen fået det samme, fordi der kommer til at være samme system inde i dem. Så det er jo det er bare sådan, det er jo den samme ting, der er inde i, men forskellige ting, der er udenfor. Ja. Og toeren, nu er det lige bare for dem, hvordan vi har gjort det. Der har de her to, de giver begge to rigtig tydeligt signal. Som vi ser, den ene er lys, og den laver en meter høj lyd. Ja. Det er ret tydeligt. Så har vi den træeren, som den har.
Altså det er ikke lige så tydeligt, fordi hvis nu der sidder 3 på række, så kan det være svært at se, hvem af dem det anden peger på. Alt efter hvor den står. Eller 4'eren, det, altså, den er lige så god. Den er ligesom de her to, men det bliver lidt meget, så det er sådan, ja, være synlig. Altså, den her er den mest synlige, fordi det er sådan, den er mindst, og så de her, de skal have lidt mere plads, derfor skal det stå lidt andet sted, og ikke er så synlige. Og så skal kunne lave ud af 3, der har de altså fået 9 godt, fordi det er altså bare en kasse. Der er lige lidt ekstra elementer, men det tæller vi ikke med, fordi... Det er jo, og skal ikke forstyrre andre elever. Den har forstyrret en lille smule, fordi den lyser, men det er jo ikke noget, der laver nogle lyde forhold til den her, som larmer helt vildt. Derfor den kunne få 2. Den her, den laver en hånd. Det er jo også meget forstyrrende, der kommer sådan en robot og sådan... Altså, den forstyrrer rigtig meget. Ja. Og 4'eren, der er de her to samlet igen, der er meget lyd og lys. Men, ja. Så det er ekstremt forstyrrende. Ja, det er præcis. Men vi var ikke helt tilfredse med vores første vurderingsskema. Vi synes, den var lidt dårligt fordelt, og vi gad egentlig godt have haft en fjerde design til den. Vi gad godt have haft et fjerde design til den, så vi virkelig kunne vurdere forskellene på den. Og så har vi igen lys, noget lys, der kan sådan åbnes op, så altså vi har ikke tænkt på, at man ikke kunne skifte batteriet på den. Så det er derfor, jeg lavede det her, som jeg lavede op. Igen den der højtaler, og så noget En p-granat. en EMP-granat. Ja. Men det kunne også være noget, der vibrerede i kassen. Ja. Det er præcis. Ja, og så lavede vi så vores nyere PV-skema her, hvor nummer 2, den her kasse, der kunne åbnes, den vandt så. Forskellen var ikke lige så stor som den sidste, og det er fordi, vi havde taget mere tid, og vi havde gjort os mere umage på at faktisk vurdere det her ordentligt. Ja, igen, de fik alle sammen 25 på den første, der hvor man skulle opfange. Fordi de alle sammen gør en ting, de lyser, larmer, skrætter, så de alle sammen selvfølgelig det tydelige signal til læreren, tænker vi over, fordi altså, den skal stå lige ved lærerbordet, så læreren finder ud af det uanset hvad. Ja, den er synlig. De alle er lavet 3, det er den samme kasse, men med forskellige ting indeni, så den fik selvfølgelig også bare 5. Og så med ikke at forstyrre eleverne, det der med kasken begynder at vibrere, det kan også vibrere bordet, så larmer den. Det samme med højtaleren, den larmer også. Og lyset, ja det er ikke så skarpt, så man kan godt ignorere det, som det jo. Nå. Ja. Ja, og så har vi så lavet en teknisk tegning af den her produkt. Jeg skal lige vise produktet. Der har vi jo så lavet den her teknisk tegning af produktet, som ligesom er der for at kunne, for at vi kunne lave det nede i vores værksted by. Og så vi har ligesom lavet siderne, lavet det her låg, og så vil så det her hængsel på. Og vi har også på teknisk tegning lavet det her, som kan åbne. Og det hjælper os egentlig bare med at kunne bygge det nede i by. Ja, og sådan at andre folk vil kunne bygge det på samme måde som vi har. Ja, og så har vi servicekassen med alle funktioner. Ja, okay, så har vi gik videre med den her kasse med det hængsel på lampen. Så derfor så kan man åbne her. Og det to vi skal lige sætte den sammen. Men det er ikke meningen, at man sådan skal selv blive lavet klar for at kunne vise, at den kan vise. Det er ikke meningen, at man selv skal trykke på den. Det er meningen, at de skal have et system til det. At de går ind og søger på deres computer, eller sådan overvejer deres computer for at se en ordentlig gamer, ligesom det der til eksamener, at man har installeret det program der, og så kan den overvåge en skærm. Det er samme princip, bare med at det er gameligt, at den, i stedet for at undersøge efter noget AI eller sådan noget, så undersøger den om der er nogen, der gambler, og så den gambler, så vil den lyse rød, ligesom den er her. Som den er her lige foran her. Ja, så man kan ligesom åbne den, og sådan, fordi så kan man skifte batteriet der inde i. Som man kan se her, nu er der slukket lige, men der er batteri i.
som man så kan skifte, fordi det er nødvendigt nu, når den formentlig kommer til at lyse ret meget, det ved vi jo ikke. Men vi har ikke kunnet lave den her mekanisme, som skulle til, det kan vi jo ikke. Altså, Og det er selvfølgelig den allerførste prototype. Altså vi havde tænkt os at lave alt træet tyndere, fordi der er ikke nogen grund til at have 1,5 mm tykt træ. Selvfølgelig den her lågemekanisme, den er alt for stor. Vi kunne godt have lavet noget plastik, eller også en form for træ, eller bare noget mindre. Selvfølgelig skruerne kunne vi heller ikke fjerne. Det er ret grimt design, men vi havde Men ikke det er bare en prototype. Det er vi ikke, havde ikke, at der skal være alt muligt, der stikker ud eller noget. Nej. Og meningen med den her kasse, det er altså, vi ved jo godt, at på internettet, så kan folk bare skifte til 5G, og så gamble videre. Fordi altså målet med den her var jo, at alle, der var koblet på internettet, var sådan overvåget på en måde. Og så ville den så lyse, når de gik ind på en hjemmeside. Vi ved godt, at de bare kan skifte til data fra telefonen, og så gemme det videre. Men så håbet er, at hvis de nu er på internettet, så vil de så blive opdaget, og så, så vil de lærerne sådan fortælle dem, at de kan få hjælp. De kan blive hjulpet. Og så vil der så være nogen, for eksempel på sådan vejledere imod gambling på skolen eller sådan noget, som vil tage den ud af det. Ja, og så er vi også kommet ud af, at der er mange uddannelser, hvor man faktisk ikke har telefonen. Der er selvfølgelig også mange, hvor man har, men vi ved fra mange HB-klassen, der får de taget deres telefoner. Ja. Og så er de jo ikke lavet det hotspot, så vi går ud fra, at de ligesom er på internettet det meste af tiden. Ja. Ja. Så vi lavet en miljøvurdering over de materialer, som vi har tænkt os, at der skulle være med i kassen. Og de ting, vi tager, det er materialer, produktion, hvordan man laver den, og så transport, og så, brugsfas, og så, hvad står der? Bortskaffelse. Bortskaffelse. Ja. Så. Ja. Så har vi lavet nogle ting over de materialer, der skal bruges til at lave den her kasse. Ikke lige den her kasse, men den endelige kasse. Og det er så træ til at lave selve strukturen af kassen. Så der er stål til at lave noget af det, der er inde i kassen. Kobber til at lave ledningerne inde i kassen. Der skal være noget elektronik. Kasse, det er også det, der er inde i kassen. Elektronikken. Loddeting, det er det samme inde i kassen. Ligesom det er også inde i kassen. Og maling, det er selvfølgelig ude på, fordi det er et pænt, nydeligt. Som det så godt ud, så når det på eleverne eller på eleverne ikke har lyst til at gå op og bare kaste noget vinduet eller sådan noget. Ja. Så er der noget produktion, hvordan det er blevet produceret, og hvor det bliver produceret. Så træ, det er træ, vi får i Danmark. Det bliver 25% af det cirka bliver produceret i Danmark. Resten, 75% bliver produceret i hele EU, men mest Tyskland, Sverige og Finland. Eller det vi får hjem, ikke det vi producerer, det vi får hjem. Ja, men det er det Danmark bruger. Ja. Og vi vil rigtig gerne bruge det der i Danmark for at mindske CO2-udtryk og dermed, eller aftryk, udledelse. Sådan at der ikke bliver, jorden ikke går i stykker. Ja, og så stål, der skal man bruge jernmalm. Hvor det? Ja, og det jernmalm, det kommer fra miner. Hvor lige præcis. Ja. Og så vil vi smelde om til stål efter. Ja, det der. Jeg kommer lige herover. Jeg skal lige se, hvad det er præcis på den der. Det er jo svært at huske. Jernmalm, det omdannes til stål i en proces, der er ved at høje temperaturer. Og det her høje temperatur, det er selvfølgelig for at smelte det. Så er der nogle kemiske reaktioner, og det er der, man tilføjer kulstof. Og man kan godt tilføje andet end kulstof, men kulstof er det mest almindelige at bruge til stål. Og det hjælper med at gøre det stærkere. Og ja, det gør det som stål til stål. Skal jeg også se den næste her?
ja, så er der kobber. Kobber, det bliver ligesom udvundet i den for miner, ved at man udvinder noget malm. Det her malm, det bryder man så ned ved at knuse til noget meget, meget fint noget. Og det her malm bliver også meget tit svovlholdigt. Ja, og det er jo ikke så godt, men det er det. Og malm, det knuses og males, og så herefter bliver det koncentreret. Ja, det her malm bliver ligesom koncentreret til et meget sådan hårdt materiale, og så bliver det bliver, sådan, ja, det bliver koncentreret ved brug af en metode, som hedder fluktuation, som sådan en meget avanceret metode. Det kommer vi ind på. Nå. Ja, og den koncentrerede malm, den omsmæltes så til kobber. Ja. Og så er der plastik, Arduino, der er et, som der er PV-plast, og den måde PV-plast bliver lavet på, det er, at man starter med nogle gasarter, eller gas, som man varmer op til, eller varmer op til sådan cirka en temperatur på omkring sådan 40-70 grader, så det bliver sådan nogle små pellets. Og så efter man har slået de her små pellets, så sender man det videre til en anden fabrik, hvor man laver det op til, hvor man kan varme det op til en højere temperatur til 160-200 grader for at kunne have den der liquid form, eller sådan lidt flydende, eller sådan man kan sådan nemmere forme det, så man sætter en form, hvor man så hælder der ned i, for at kunne lave det den form, man vil have. Og så lodden, det er, der er der 3 forskellige måder, man kan lave det på, hvor man kan enten lave det med tin og kobber, og så er der tin, sølv og kobber, og så er der tin og glycemin, hvor hver hvor tin og kobber er den enkelte af dem, hvor tin, sølv og kobber er bedre til en sådan fører sådan strøm igennem sig, eller og så er den ting og beton mere til specielle ting, eller specielle, ja. Skal jeg så lithium? Ja, Lithium-batterier, det er jo selvfølgelig brugt til inde i den her Arduino, men det er mest af alt bare det batteri, der skal oplade den her. Så, så for at lave en lithium-batteri, der har man 3 ting. Det er en anode, en elektrolyt og en katode. Den her anode og katoden, det er de to, der sådan kommunikerer med strøm, der går frem og tilbage. Og så elektrolytter, det er ligesom for at stille anoden og katoden fra hinanden, så de ikke rører hinanden, fordi hvis de rører hinanden, så virker det ikke. Ja, og de her, der er så også nogle lithiumforbindelser, ja, de er lavet med aluminiumsfolie, og så er der de her, ja, elektrolytterne, de er lavet med separator, og det er jo det der med, at de skal holde anoden og katoden fra hinanden. Ja. Og lithiumbatterier kan meget tit genoplades, men det jo kommer vi videre til ved bortskaffelse. Det behøver man selvfølgelig ikke med et batteri, der kan oplades, som ikke bortskaffe. Så ved maling, der er der 4 hovedingredienser, hvor der er sådan et blandet brede med det, hvor at den hjælper med at holde det hele sat sammen, det man sætter i. Og så har man noget, noget fyldstof for at gøre malingen den tykkelse, man vil have, og sådan kunne holde fast til det, man vil. Og så er der en farvestof for at kunne have den farve, som man vil have, sådan, hvis man vil have hvid, eller man vil have sort, eller blå, så man farvestof i for at kunne lave det. Og så er der, og så til sidst kan man tilsætte andre ting for at kunne tage den rigtige egenskab, som man vil have, til at den ved malingen skulle have, hvis den skulle holde til at kunne være ude i regn, eller og det er bare noget malingen, man skal kunne have på væggen indenfor, som der er rigtig, ja. Ja, så er der noget transport af de forskellige ting. Det er jo det her med træet, det kom fra Danmark, Tyskland, Sverige eller Finland, og vi prøver at få det hele fra Danmark, fordi der er mindst CO2-aftryk, eller mindst CO2 ud i atmosfæren. Så stålen, det kommer fra USA, Nordafrika, Europa eller Indien. Det er sådan det mest normale, og der er selvfølgelig Europa, fordi det er jo, ja, så, og det meste det kommer fra Tyskland, så det er jo også ret tæt på. Kobber, det kommer fra Chile, USA og Australien.
Og så får man også kobber fra for eksempel tage, som der er mange kobbertage i Danmark. Og det kan man jo nedsmelte og så få noget genbrugskobber. Men ellers så vil vi prøve at få det hele fra USA, at det er den der tættest på. Så er der, plastik, det ved den her. Ja, plastik, der bliver lavet forskellige steder, men der kan vi lave i Europa, hvor at det er også der, vi vil helst have, i stedet for noget over i Indien eller noget, for det have det, hvis det billigste. Men vi vil hellere have det tættere på, for at kunne lave mindre CO2-aftryk, når plastik i sig selv har svært med at nedbryde sig selv i naturen. Så hellere have det lidt, det er ikke billigt som overhovedet muligt på at lave på en dårlig måde, så hellere lidt bedre forhold. Og så ligesom der har vi valgt et dansk firma at tage fra dansk metaller, hvor de kan give os lithium, og så har lithium batteri, hvor vi har ACTEC, hvor det er et dansk firma, som der laver batterier, som vi tænker, vi vil bruge dem, fordi det er jo dansk, vi vil godt have tæt på, som også overhovedet muligt. Og det maling, vi har tænkt os bruge, det er Frugus, som der har et dansk firma, som der har en fabrik i Kolding, hvor de laver maling, hvor de laver deres største del af maling, men de kan have en chance for, at der måske kommer noget fra Polen, fordi de har en mindre fabrik der, hvor de laver mindre producent der. Ja. Og jeg glemte at sige ved kobber. Så selve kobber vil man ikke få til Danmark, hvis man tog fra nogle af de her lande. Der vil man få det, der er lavet ud af kobber. Så man får ikke kobber med hjem, så man kan lave en ledning i Danmark. Man får ledningerne. Ja. Og så brugsbanen, vi tænker, at den vil holde i sådan 6-7 år. Da den kommer til at kunne den skulle holde til lidt vold måske, at nogle elever kommer til at kaste lidt rundt med den. Så derfor vil vi tænke, at den kunne holde 6-7 år, og så med det elektriske ting, eller de ting, der er derinde i, at den holder lidt, måske ikke holder så lang tid, hvis der måske også kommer til at spille vand derpå. Ja, og så er der bortskaffelse af og den anvendt. Ja, og vi tænker egentlig bare, alt andet end lithiumbatteriet skal bortskaffes. Fordi der er så mange ting, der er blevet smeltet sammen, at man kan ikke ligefrem genanvende det, når det først er du i stykker. Ja, og det er jo ikke så godt, fordi det er jo bedst, hvis man kan genbruge tingene. Men vi kommer frem til, at nu når vi til holder en 6-7 år, så er det fint nok, at det bare bliver bortskaffet. Fordi den er ikke så stor, der er ikke så mange materialer i, men ja. Det er også derfor, vi prøver at få materialer så tæt på som muligt, fordi så bruger vi mindre CO2 på den måde, for i stedet for at tage alt fra Indien, bruge mere CO2 for at skaffe den tilbage, så hellere bruge mindre CO2 her, og så måske lige miste lidt fra bortskaffelsen. Ja. Lige præcis. Hvad er det, jeg har til? Jeg tager lige. Ja, I tager. Okay. Det er jo Så har vi her til sidst en refleksion over vores arbejde og vores proces igennem det her forløb. Og vores refleksion lyder så på, at nu er I heste op. Bare sådan. jamen, vi har arbejdet så godt som vi kunne selv. Men det har været en smule forvirrende, og det har også været en smule frustrerende. Fordi der har været sådan en mængde af information, som vi har fået ret sent igennem forløbet, vil vi mene. For eksempel, så var det, at vi først fik at vide, at vi skulle fremlægge sådan en hel time. Vi først fik at vide, at vi skulle fremlægge 50 minutter til en time. Sådan, hvad var det? Var det 2 dage før? Ja, det står der. 2 dage før. Og vi skulle... 2 dage før, vi skulle fremlægge, og 1 dag før... Ja, og 1 dag før, vi skulle aflevere rapporten jo. Og det var sådan... Det synes vi var ret sent at få at vide, fordi der havde vi allerede forberedt slides, som der ville skulle være sådan til... Ja, der var egnet til en 20 minutters fremlæggelse max. Så det var lidt nederen, at vi lige skulle til at doble den præstation, vi havde. Ja, så hjalp det jo heller ikke, at vi først fik at vide, at vi skulle bruge alle værkstederne på skolen til at fremstille vores produkt. Sådan midt ind i forløbet, at vi allerede ligesom havde tænkt på en idé, tænkt på et produkt, som ja, det tænkte vi skulle være sådan planche-agtigt.
sådan lidt, hvad det hedder. Det er en kampagneagtigt. Ja, det er kampagneagtigt. Det Men er der det, fik der vi hjælper så, os mest. lige præcis, det var det, der egnede sig bedst til vores løsning. Men så fik vi så lidt halvvejs ind i sådan forløbet, at det talte ikke som fysisk produkt, og vi skulle bruge alle værkstederne. Men vi kan så godt sige, jo, selvfølgelig kunne vi arbejde mere effektivt. Det kunne Ja. vi godt. Men det der, jeg har været lidt bedre om det der. Det er også Det sådan er lidt svært at give 100%, når man... Det er også, ja, der var sådan lidt demotiverende, Ja. hvor man sådan går og arbejder på noget, og man så sådan får en ret vigtig information sådan, så sent i forløbet. Ja. Ja, og så kort sagt kan vi så konkludere, at undersøgelsen tydeligt viser, at gambling blandt unge og sådan noget, det er et reelt problem. Især med sådan let adgang til online-spil og casinoer og alt muligt. Og nogle af dem, der ikke engang får ID. Og hvis de gør, så skal de bare låne deres forældre også. Det er selvfølgelig konsekvenser for deres trivsel i skolen og deres adfærd, og de bliver negativt påvirket af det. Og så håber vi på, at vores produkt så vil sænke det lidt meget. Vi ved godt, at altså på vores skoleinternet bliver der allerede blokeret de her hjemmesider. Men i stedet for at blokere den, så håber vi på, at vi kan få læreren til at finde ud af det. Fordi så kan de blive henvist til en professionel, der så kan overbevise de her unge om ikke at gamble. Og vi håber på os ikke kun sådan gambling hjemmesider, men også for eksempel spil. Sådan noget. Fordi de har også de her gambling egenskaber. Og så er det jo også sådan, det kan godt være, at man ikke kan gamble, mens man er i skolen. Men det er jo stadig et problem, når man så går hjem, så vil man bare gamble. Så derfor vil vi gerne afskaffe, at de gambler helt. Og det er ved at få lærerne til at vide, at kommer han gambler, så prøv lige at hjælpe ham. Ja. Vi havde også håbet at lave en kampagne til det her, men det måtte vi ikke. Ja. Man kan se. Ja, kom så videre. Slut! What? Spørgsmål! Hvorfor ødelagde du os? Jeg har et spørgsmål til dig, drenge. Hvorfor ødelagde du os på 20? Ja. Nej, men det skulle testes. Nu går jeg. Spørg et eller andet. Hvad vil jeres produkt så sætte ind i produktet, hvad vil sådan nogen koste? Sådan 700 kroner. Wow. Nej, nok, det ved jeg ikke, altså det er jo billigt 300 og sådan noget, Arduino, den er måske lidt dyrere, men nok 100 kroner og sådan noget. Og hvad med nogen? Ja. Og så måske, Og så det er måske også lidt lavt. Nej. Men 200-300, men det er sådan, altså, vi vil gerne give lidt mere for at få et bedre produkt, men det skal bare være sådan nogenlunde godt. Yep. Ja. Andre spørgsmål? Jeg tror, at folk som vil købe det produkt. Nej, men det er jo ikke folk, Ja, der det er skoler jo, det er til skole, det er skolerne. Ja. og det ved de. Men tror I vil købe det? Ja, 100%, selvfølgelig, fordi 100. hvorfor skulle de ikke købe det? Altså, Ja, det er helt jo klart. ikke fordi det er godt, at der sidder en eller anden børge, som vi jo sagde, nede i hjørnet og gambler. Det er jo ikke noget, de er interesseret i. De vil gerne have, at vi er studieaktive. Ja. Og det prøver vi ligesom at hjælpe med den der. Så Ja. det tænker vi gerne, vi vil. Ja. Hvad med i forhold til folk, der bruger VPN, som ikke bruger nettet? Det duer ikke. Det duer ikke. Nej, Men det- det er jo ikke noget, vi sådan kan ændre. Vi kan ikke ændre på deres computer og sige, I må ikke have en VPN. Altså, Vi kan også tvinge Men dem dem, til at være på dem, der skolen. gamer i forvejen, de har jo allerede VPNs, fordi det lige præcis er blokeret på nettet. ja, hvordan ved du det? Fordi jeg har hørt andre snakke om det. Der er vist nogen, der spiller i teamen. Ja, det tror jeg også. Ja. Du bliver fanget på kameraet. Andre spørgsmål? Godt. Så klarer vi os af den. Ja, ja, så er vi igen. Ja, tak. Tak. Nu skal vi stresse til kasten, Gullar. Kast. Okay, gør lige. Nej,